I dag er jeg på Fyn, og det er Katrine og Alfreds tomater. Og det er et kæmpe gartneri med tomater, som bliver dyrket her. I kan se op langs fuldstændig uden sprøjtemidler og så videre, med god arbejdskultur og miljørigtigt, så de ikke skal, der kører vogne for eksempel ind, så de ikke skal bøje sig forkert og sådan noget, plukke tomater. Og de har masser af forskellige tomater, små, som dem her blommetomater, og store, og de er farvet, og vi skal se dem alle sammen, og vi får en masse forklaring om det. Og vi skal selvfølgelig også lave noget mad. Vi skal lave hakkebøffer og blødløg med tomater og peberfrugter til, og så skal vi se, om de kan lide det. Er det okay? Er I med? Så kører vi. Hej. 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 Hej, hej. Må jeg spørge, er det jer, der har bier herinde? Så, nu skal vi se. Nu er der bier. Ja, det er lige lukket inde. Yes. Så sker ikke noget. Nej. Det er simpelthen bistade. Og der er en dronning dernede. Ja. Det går. Nå ja. Er det ikke den, der er der? Ja, jeg lige ved to, men jeg tror faktisk, det er to, der lige hænger sammen. Okay, fint. Nå, så er der lige... de skal over pakkes. Er det også Coop, du tager dem, eller...? Ja, det er Svansø. Hvad? Svansø. Okay, ja. Fedt. Ja. Selvfølgelig. Det er dejligt. Det vil godt fortælle, det er, at vi plukker om netto. Ja. Det er det typiske måde at plukke tilbage. Ja. Er der brandalarm her i huset? Jeg laver, det er starten til hakkebøffer med løg og tomatsalat. Og lige nu, der laver jeg en sovs på bitte små, hvad kalder jeg dem, snacktomater. Og dem har vi hakket, kommet i min grøde, og nu river jeg hvidløg ned i, og så bliver de ristet, så vi får al den der smag. Når man skærer ind i en grøntsag, så er der en masse kulhydrater, dem rister man af, og så får man endnu mere sødme frem, og på den måde får man det til at blive sådan en fyldig god sovs til. Og jeg har ikke lavet det før, og jeg tænkte bare, nu skal vi give dem noget gas, ikke? Nu skal der ske noget, ikke? Nu gider vi ikke det pis mere. Så sådan der. Masser af peber, og så kommer vi med lidt salt. Og jeg ved godt, vi er på et gartneri, og de dyrker tomater, og de sikkert går i tomater op til armene bagdag, og de hader dem, eller på en eller anden måde, du ved, man får nok. De skal have tomater, når jeg kommer forbi alligevel. Og nu går alarmen. Ja, det er jo brandalarm. Er det brandalarmen? Ja. Yes, æble, eddike. Det ved vi godt. Tomater og æbler er super gode sammen. Og når vi skal hælde eddike ned, så er noget af det bedste, man overhovedet kan bruge, det æbleeddike. Den der sødme, som æblerne har, klæder tomaterne sindssygt godt. Eller det får I at se. Det kan godt være, at kokken har misforstået det. Så. Og så kan den lige forstå at dampe ind. Sådan nogle minutter der. Imens så går vi i gang med hakkedrengene. Jeg skærer altså mine tomater som rustikt. Det kan godt være, at I står derhjemme og gør sådan her. Det kan jeg ikke holde ud. Jeg kan godt lide de her forskellige størrelser. Så er vi lige det. Så kan man sigte den en gang. Og så får man fuldstændig... Hej, jeg hedder Nikolaj Kirk. Jeg er kogemand, 32 år. Jeg laver tomatmad på et gartneri på Fyn i dag, og det er fedt. Og nu skal I møde alle de andre. Starter med Jørgen. Hej, jeg hedder Jørgen. Jeg er tillidsmand, og jeg holder øje med, hvad Kirken laver. Nå, Hej, jeg hedder Michael. Jeg er sikkerhedsmand herude og passer tomater. Hej, jeg hedder Kirsten, og jeg plukker tomater. Hej, jeg hedder Edel, og jeg plukker også tomater. Hej, jeg hedder Inger Jacobsen. Jeg er ved i 8 år, og alt muligt kvinden. Ja. Mulig kvinde, Ja. det skal man også være. Hej, jeg hedder Susanne, og jeg er pakkehandler. Hej, jeg hedder Jette, og jeg er pakkehandler. Hej, jeg hedder Solvej. Jeg plukker også tomater. Hej, jeg er Mads. Jeg producerer tomater. Og den glæde, jeg ejer. Vi er her igen, du. fra starten af. Nikolaj. Vi er jo tilbage hos mig. Jeg har lige kommet i vores tomatsauce. Der har vi kommet frisk rosmarin i, og det gjorde vi til sidst. Fordi når noget er frisk, så krydderurter skal i til sidst, fordi det kan ikke tåle at koge så længe. Havde det nu været tørret rosmarin, så skulle det have været i fra start af. Jeg ved faktisk ikke, om I forstår, hvad det er. Prøv at forklare. Tørret krydderurter, der kommer i jeg fra fanger start. den. Okay, vi fanger den. Jeg fanger den. Jeg er næsten af, det er frisk. Ja.
tager lidt citronsaft her. Ja, det kunne også have været rapsolie eller... hvad hedder det? Tiselolie eller noget andet. Hvis man ikke er til det ene eller det andet. Så tager vi lige forsigtigt det ene. Søren, du er min ven. Går du dybt ned i maden? Kommer du helt ned og nærhed og råvarer? Råvarer, vi vil se nogle råvarer. Nu skal vi lige, hvad spiser I til frokost? Altså udover at jeg kommer her, så tager vi den lige. Hvad spiser I? Du starter et eller andet sted. Prøv at høre, hvad jeg spiser den nu. Rødbrød, jeg spiser rugbrød. Madpakke. Madpakke? Ja. Hvad er der for den madpakke? Der er leverpostej, og der er... Okay. Hvad har vi? Pølser, frikadeller. Okay. Nej. Hvad er det, Jørgen? Jamen, jeg får en hurtig klapper, og der har været festspil i 2 dage træk. Hvad med dig? Det er også rugbrød normalvis, og i dag var noget agurk med os. Det er også rugbrød. Et stykke rugbrød med æg og tomat. Æg og tomat? Ja. Hvad med Også dig? det er alt muligt, og ost med oliven, og kød med asje, og kolde kartofler oven på spegepølser, og alt muligt. Okay. Hvad med dig? Det samme her, det er meget varieret, men altid frugt også hver dag. Altid frugt? Ja. Hvad med dig? Jeg laver det er sandwich. Som regel jeg laver nogle forskellige sandwich. Okay. Hvad med dig? Det er forskelligt. Det er lidt forskelligt. Hvad med dig? Det er frugt for det meste. Frugt? Det var et godt spørgsmål, Nikolaj. Det var et godt spørgsmål. Ja, hvad spiser du så til frokost i dag? Jeg regner med, at du laver mad til mig, Nikolaj. Tog du billeder af dig selv der? Ja. Kan du finde panden lige over i panden en gang? Yes. Au! Så kamera i den ene hånd, er det ikke meget Det skal sgu nok. Bliver det ikke okay? Dejligt rustikt. Det var sådan her, da de første gang rammer. Hvor var det, de fandt tomaten henne? Chile. For første gang, da europæerne kom til Chile, ikke, så kom de op på skråningerne og sad og spiste og hyggede sig, og så fik de serveret sådan noget mad her. Det tror jeg. Det er jeg sikker på. Så fik de hakkebøffer med tomater til. Så er der hakbøf, ikke? Med tomatsalat med alle mulige forskellige farver tomater. Og så er der en bøf for lidt. Hvordan kan det ske? Nå. Vi er også kun 11, er det ikke sådan noget? Godt. Yes. Skal vi ikke lige, inden det bliver helt koldt, så står hele mandskabet heroppe. De skal have en hakbøf, og den skal være varm, og skal være med alle tomaterne. Og jeg lover jer for, at det er godt. Især den der tomatsauce med de små, søde, hvad de kalder dem, snacktomater. Hvad hedder de? Snacktomater? Bitte små snacktomater. Og ved du hvad, så kig lige herover. Vi gider ikke, at børn spiser slik mere. Nu skal de spise snacktomater for fuld skrald. Hver dag i skolen sidder guf derude. Er du med på den? Slut herfra, nu spiser vi. Hej. Det skal jeg. Jamen, jeg har lavet fiskesuppe i forårs, som vi også spiste i går, og som jeg også spiser i dag. Jeg er alene hjemme i aften, og så tænker jeg i forårs, det vil være smart. Men ja, det er god.